Velkommen til Solars nye hus her i Vejen, hvor der er gjort alle tænkelige anstrengelser for, at huset kan få og har fået en klassificering som lavenergiklasse 1 hus. Og det betyder jo, at der højst må bruges 50 kWh om året per kvadratmeter. Så i det byggeri her, der er der virkelig tænkt i energioptimering, energibesparelse og selvfølgelig reduktion af CO2-udslippet. Så endnu en gang, velkommen til. Lad os gå ind og se på herlighederne. Herfra er der adgang til Solar Explorium, en aktiv udstilling, hvor man kan se og røre den nyeste teknik inden for miljøtiltag og energioptimering. Hele huset er fyldt op med moderne teknik og nyt design. Lyset både inde og ude er fra Citeco og har selvfølgelig taget alle mulige hensyn til energioptimering. Der er multisensorer i alle lokaler. Er der ikke aktivitet i et rum i et givet stykke tid, så slukker lyset automatisk. Lyset i de enkelte lampesteder, det bliver jo reguleret automatisk i forhold til det indfaldende dagslys. Og snakker vi sikkerhed, så har jeg selvfølgelig ABA-anlæg og alarmanlæg med fuldt integreret adgangskontrol. Adgangen til første salen, som jo er solarmedarbejdernes arbejdsområde, det er jo fortrinsvis igennem hovedreceptionen. Men derudover så er der to andre muligheder for at komme lidt til tops i den her ende af solar. Det er enten trappegangen, eller også så er det elevatoren. Men begge de to muligheder kræver, at man er registreret i systemet for at få lov til at komme lidt op. Første salen rummer mødelokaler og Solars produktmanagement. I alle kontorer kan lyset og indeklimaet styres via en webbrowser fra den enkelte ansattes PC. Alle radiatorer er forsynet med en termoaktuator, der kommunikerer med en rumtermostat. I loftet sidder en multisensor, som ved bevægelse tænder det lys, der er behov for, aktiverer ventilationen og regulerer eventuelt lidt på varmen. Et ventilationsanlæg sørger for et behageligt indeklima i hele bygningen. Anlægget har en rotationsvarmeveksler og en krydsvarmeveksler, som tilsammen giver en effektiv varmegenindvinding på op til 90%. I mødelokalerne sørger bevægelsessensorer for at aktivere installationerne. En CO2-sensor styrer ventilationen, så der ikke er for meget CO2 i lokalet. I alle mødelokalerne er der en trykfølsom skærm med et specielt udviklet brugerinterface. Og her der kan man blandt andet styre lyset, ventilationen og varmen. Men vi skal videre. Vi skal se på mere teknik. Vi skal ned i kælderen. Solar Explorium rummer blandt andet alt, hvad der rører sig inden for Blue Energy. I kælderens teknikrum står varmepumperne side om side og sparer på energien. Derfor har jeg også spurgt lidt i huset, hvordan har vi nu passeret igennem de her minus 15 grader, som vi har været nede på til tider. Og de tilbagemeldinger, jeg har fået af de folk, der passer bygningen, og mange af de folk, der bruger bygningen, det er, at der har ikke været nogen kapacitetsmæssige problemer med det. Et par af varmepumpen, det er dem, der kører på luftvand, de har ikke været i drift på det tidspunkt, hvor vi havde en formodning om, at vi skulle bruge det hele. Så det er jo utroligt positivt, kan man sige. Der hentes varme ud af jorden på flere måder. 1500 meter jordslanger er lagt ud i et areal på 2500 kvadratmeter i 1 meters dybde. Derudover er der placeret jordslanger i to boringer 80 meter lodret ned i jorden. Teknikken er en del af Explorium, så på et industridisplay er det nemt at vise, hvor meget de enkelte varmepumper producerer af energi. Op på taget, der ligger der solfanger. Der er 2x7 kvadratmeter. To forskellige systemer, hvor man afprøver to ikke helt ens solfanger for også at se effekten af og forskellen mellem de to produkter. Varmandsforsyning kommer alene fra solfangerne.
Og så har vi solcellerne op på taget i skrålysen, som bidrager til husets strømforsyning. Der er 39 kvadratmeter solceller på bygningen. Solceller, solfangere og varmepumper bidrager altså væsentligt til husets lavenergistatus. Derudover er husets intelligente installationer også en vigtig medspiller, hvor sensorer i alle rum styrer belysningen i forhold til bevægelse og det lys, som kommer udefra. Kantinen er ovenikøbet også en del i zoner. Men lever bygningen nu også op til klassifikationen lavenergi klasse 1? Det vi har gjort, det er, at vi regner på forbruget måned for måned, og vi kan benchmarke det op mod andre bygninger. Og der kan vi se, at vi ligger relativt lavt på energiforbruget. Så jeg vil tillade mig at sige, ja, vi har noget i målet. Vi har en bygning, der ikke bruger mere energi, end vi har forventet, måske endda mindre. Så vi er i den sammenhæng tilfredse.